Nu starter vores Bornholm-tur, og så kører vi lige Øresundsbroen sammen med min kære ven Bylent. Hej Bylent. Hej min ven. Nu kører vi igen jo. Nu er vi klar til Bornholm. Nu er vi klar til Bornholm, dejligt. Vi kører bare stille og roligt ud til Bornholmslinjen. Så optager vi lige hen ad vejen. Stille og roligt. Jo, så er vi på vej til færgen. Ystad-færgen. Så er vi snart på Bornholm. Ja. Det var ikke længe. Nej. Time sejlads, og så er vi derovre. Cirka en time. Ja. Så må vi håbe på, at Fiskestyrelsen ikke kommer efter os, fordi vi har skovlet for mange fisk. Igen. Vi har skovlet Igen. Der kan vi se linjerne. 70 pladser, 55 pladser. Hvor skal vi hen? Jeg tror, det er den vej, ja. På venstre? Ja. Og der. Selvfølgelig. Ja, det er. Det bliver så godt. Ja, sort. Det kan også godt være, at vi skal holde lidt igen med at tage for mange fisk, så vi ikke får ballade. Ja. Hvis vi bare tager de største. Det kører nu. Okay. Yes. Så er vi på vej op på færgen. Så er det next stop Rønne. Bornholm. Ja. Meddelelse fra kaptajnen. Hør venligst godt efter. Når du hører alarmen, skal du straks gå tilbage til dit sæde. Tag varmt tøj på. Tag derefter redningsvesten på. Redningsveste finder du under dit. Bizim araba nerede? Joey Moy. Orta tarafta. Yes. Her holder vi vores bil og bak. Så er vi landet på Bornholm. Yes. Om 2 sekunder. Sådan der. Så er det Bornholms jord. Så er vi klar. Welcome to Bornholm. Welcome to Bornholm. Er vi klar i dag? Helt sikkert. Så skal der høstes. Ja. Hej Anders. Se, hvad har vi? Hvad koster sådan noget? Yes. Så er vi kører på Sandvejen. Ja. Ud mod kysten. Ude mod kysten og tæt på Nexø. Ja, I sydsiden. Yes. Så det bliver spændende. Det er første spot, der skal prøves, Ja. faktisk. Turens første spot. Sandvejen, ja. Det bliver spændende. Det ser fornuftigt ud indtil videre. Ja. Se, hvor dygtig den er, ikke? Den hører efter jo. Sådan skal det være. Så. Ved at være klar. Sådan.
Så låser vi lige bilen selvfølgelig. Ja. Sådan. Værsgo. Ja. Så er vi sgu gå i gang. Ja. Spændende, mand. Det gode er, at det ikke er så langt nu her. Nej. Det er, at vi skal ikke være fisk så Heldigvis. tilbage igen. Det er jo tæt på parkeringspladsen, og så lige ud til vandet. Det er jo Det ser godt ud, blandt andet. Man. Det ser ud som om, det er rigtig lækkert. Ja. Det der vand, det ser ud som om, det er optimalt. Det er havørvand. Det er havørvand. Det ser sgu lækkert ud til vores fiskeri. Yes. Og hvor vi fanger store fisk selvfølgelig. Bare der ikke er ålegræs i vandet jo. Og så skal vi gå mod venstre. Ja. Men vi sætter lige her, og så gå mod venstre. Sådan. Så det er Bornholm-turen starter faktisk. Er der nogen der fisker der, eller hvad? Hvad? Det er ud som at være en derovre. Ja. Det ligner, at der er meget skidt i vandet jo. Ja. Det må være den østenvind, der har. Nå. Let's go i vandet og start fiskeriet. Dejligt, dejligt, dejligt. Oh shit. Bølgerne. Arnær. Fordi vi har skiftet lige plads. Der ikke var fisk på den første plads. Så vi kommer hertil. Og det siges, at det er også en god havørplads her. Det får vi se, om der er noget. Ja. Jammes. Hey. Hej. Har I fundet noget? Nej, ikke rigtigt, nej. Hvem er jeg? Vi var nede ved Knalleballe. Det kender vi ikke noget til. Nej, ikke Bornholm. Nej. Det er på den anden side af Arnær Havn. Der ligger 2 skilter. Ja. Ja? Der er et dag dernede. Okay. Det skulle have 3, ikke også? Det siger der. Der er 2. Ja, røde nogen. Ja, præcis. Men det er nok ikke den, du... Nej. I kan se den der, hvis du tager på og zoomer ind, så er der noget, der hedder Shelterplads. På venstre side af havnen. Ja. Der var vi dernede. Der fik 4. 4. Ja, det var ikke... Med blink eller hvor? Hvad har du blink? Okay. Det minder meget om det. Meget om det her. Ja. Det må være en guided tur, eller hvad? Ja.
Jeg tror, jeg har set dig på... Det kan du måske godt have gjort. Ja, faktisk her. På YouTube, ikke? Jo. Ja. Og så er der sommer. Vi skal bare finde det. Ja, altså, fordi du ved ikke, hvor mange dage jeg er her. Mere til på tirsdag. Så hvis vi finder dem, I har lignende forhold her på næste dage. Ja. Så der, hvor du finder en stiv fisk, og du har samme forhold i morgen. Så er det samme sted igen. Kan du faktisk bare finde ud af fisk. Ja. Men der er mange små. Okay, ja. Det er også fint, at bare man mærker noget engang. Ja. Men det kan I sagtens, fordi det, altså nøglen er jo bare i virkeligheden flyt. Ja. Indtil vi finder den. Ja, så kan der, altså jeg har også fisk så meget, jeg er fuglefisker. Ja, okay. Jeg tænker, fordi jeg kender jo rigtig mange, og folk fanger jo på det der. Personligt så var jeg måske noget. Ja. Okay. Ikke at sige, at det gør nogen forskel. Nej. Fordi hvis I er gode på de der, så er det jo det. Så bare fortsæt med det, ikke? Altså, det var 18 eller 22 gram, og jeg skulle ikke fisken lægger mærke til det i farten alligevel. Nej. Men det kan være størrelse, der lige gør, om de har lyst til at... Det er svært at sige. Ja, det er altså, men jeg tror faktisk, jeg tror mere på størrelse og bevægelse, end jeg tror på farven. Farve? Ja, det er rigtigt. Farven er mere. Ja. Jeg tror bevægelsen første omgang. Så, og der kan man så sige, hvis ikke jeg har mærket en skid endnu. Så skifte til noget andet. Eller så gør noget, så hvis der er en, der har et bredt ben på, og en, der har et smalt på, så har jeg sådan to. Ja. Fordi så hvis en af jer mærker noget, så er det tusind, der er bedre ind. Ja. Okay, ja, selvfølgelig. Det var et trælsips. Jamen, tak for rådet i hvert fald. Knækkebræk. Ja, og knækkebræk. Ja, tak. Tak skal du have. Hej. Ja. Nu blev vi lidt klogere jo. Så prøver noget andet i stedet for det her store wobbler. Yes, så har jeg fisk på. Jeg tror ikke den er så stor, men alligevel. Så er der en fisk der, men... Ah, den slap væk. Jeg mistede den der. Nej, den var ikke stor. Det var sgu sjovt, man. Ja, det er fint. Så er der fisk jo. Nå, så har jeg mistet den. For helvede. Ja, men der skal nok komme igen. Der er igen der. Nabari, kom så. Nej. Og de var efter at blinke. De tog ikke wobbleren jo. Det skal ikke være stor avn, faktisk. Ja, şimdi biraz evi gösterelim. Nerede kiraladık, nasıl bir ev. En sommerhus vi har lejet. Det er mit værelse. Så stuen har vi her. Opholdsstuen. Spisebordet. Og ham kokken, chefkokken. Kokkechefen. Ja. Nu er vi i gang med salat. Salaten. Og hvad har vi der? Auberginer med kød. Wow, imam bayıldı. Og ris. Sådan er det. Tamam. Vi skal ikke mangle noget. Nej. Vi har det hele med jo. Vores værts hænger tør her. Og skal vi lige ud til Byllands værelse.
Det var dejligt sommerhus faktisk. Vores bil holder lige derude. Så vi er tæt på vandet, nærmest 5 minutter til vandet. Så skal vi lige spise og hygge os lidt, inden vi går i seng. Klar til i morgen. Klar til i morgen igen. Ja. Yes. Ja, det er en god dag. Ejne. Start. Det var en god start, ikke? Jo, det er en god start på fisketuren. Ja. På Bornholm 24. 예, 심리부가다 하데 바칼람. 바이바이. Ja, jamen det fungerer også fint jo. Skal vi ikke lige starte herfra? Ja, prøv lige at se imellem der. Hvad? Så er der. Det med Astasha Naralanda. Prøv lige at se det mørke felt helt herovre. Det er lige her. Ejne. Det kan godt være jo. Ja, man. Det vil også være dumt. Şurada bir sürü dursun dün altın, suyun altında. Düşün. Ja, måske 30 cent, vi går til mig. Aynen. Bana bir şey söyle. Hadi bakalım. Biletin hazır mı? Hazır. Bağırsan biliyorsun. Men du mangler pendelampe Ja, på. Du har ikke den sat her. det på. Eller? Ja, men vi giver lige et par kast her. Ja, selvfølgelig. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Hvad? Der er også meget glædet sten i vandet, så man skal rigtig passe på, når man kommer i vandet. Og vi starter fiskeriet i anden dag på Arne igen. Og der har vi sporterfisk i går. Så fangede jeg en, og der var en følge efter en stor fisk. Så kunne det være igen en god dag måske. Forhåbningerne er store her på Arne. Vi giver lige 2 timers fiskeri her, så fortsætter vi i det andet spot. Ja. Åh, det er en rigtig god fisk. En rigtig god størrelse. Ja. Er du klar med nettet? Dejligt, mand. Sådan. Den kommer ned mod dig. Flot blak. Det er flot blak, ikke? Jo. Yes, det er godt. Flot. Så har vi startet med. Så starter fiskeriet. Ja, tak. Ja. Wow. Så vi vist sådan en. Det er godt. Må jeg lige låne nettet? Så gør vi sådan her. Sådan her. Jeg napper den lige, ikke? Yes. Perfekt. Kast den ud, kast den ud. Kast den ud. Åh. Og farven er Den er sølvblak jo. Sådan. Den skal lige nakkes og ades. Nakke og ad i en hav på Arne. Sådan der. Ja. Det skal være mere forsigtigt.
Sådan. Så er den. Ja, nu er det nummer 2 fisk er på krogen. Dejligt. Hvor fanden er min net nede her? Hvorfor kan jeg ikke finde nettet? Kommer du med nettet? Den er okay. Størrelse. Kom så. Ja, de er blanke, mand. Så. Nu begynder vi andre at blive desperate jo. Der er nogen, der siger, at man må højst tage 3 fisk på Bornholm. Så er du snart færdig. Så jeg er snart færdig. Skal jeg genudsætte den, eller hvad? Hvad? Ja, det synes jeg. Ja. Det synes jeg. Ved du, hvad jeg gør? Kast langt ud, og så spin ind. Hold pause, 2-3 sekunder. Og så begynd stille og roligt indspinning. Og så igen. Så napper den. Så den følger nedad. Ja. Vi prøver. Og jeg har også den samme blink. Det kan være, man skulle bare fange et eller andet. Einsen, tak. Ja. Fortsæt. Men nu ved vi ikke, den virker i dag, den der. Så hvorfor skal den ikke? Oj. Og jeg må hellere få et nettet med. Ja, selvfølgelig. Jeg er blevet russet på det. Ja, tager vi. Hallo. Fedt. Den er over målet, ikke? De kan jo godt blive enige om, ikke? Bop. Jeg napper den lige, ikke? Jeg napper den ned i kassen, og så kan du... De der, de er ikke så store, det kan du tage hele med hjem. Du kan også lave filet. Vi kan bare lave filet, mand. Ja, det finder jeg ud af. Værsgo. Tak for det. Så er det fisk nummer 3. Og det kommer bare en efter en. Det er så dejlig følelse, mand. Og Bylland, han er på vej for at hjælpe med nettet. Skal jeg bare lande på den her? Hva? Den er ikke så stor, Bylland, men alligevel, ikke? Den er lille. Ja, den sætter vi ud igen. Hvad? Den er lille. Flot lille. Er den ikke over målet? Nej, så sætter jeg bare den ud. Ja, det er fint. Skal jeg bare afkroge den, og så... Ja, den er allerede kommet ud, jo. Ja, fint nok. Den gider ikke at... Nej. Den gider sgu ikke at... Nej, det er fint. Komme på land, det er fint. Bare sæt den ud igen. Sådan. Sådan der. Onların amcası da dayısı emmisi gelsin bize. Vi venter på Oler og søster og Ja. Men der ligger en stim der faktisk. Ja. Eller stå der faktisk, ja. Jeg prøver at gå lidt længere, der sker ikke skid her. Nej. Jeg kontrollerer lige min krog. Hvordan er det? Spidsen den er slået skæv. Er det rigtigt? Ja, kan du se, der er fisk på? Nu er det begyndt at fange fisk, og jeg skal ud til ham og hjælpe. Godt, mand. Hvad? Ja, selvfølgelig. Det store kommer nok også, jo. Ja. Det er godt. Okay. Çıkmış ama. Det er fint nok. Så er vi i gang, jo. Tillykke. Så er vi i gang. Han har fanget en ny en til. Er der størrelse på? Fine. Very nice. Very good. Alles gut.
Tillykke. Ja, tak. Wow. Flot blank, hva'? Ja. Godt, mand. Sådan. Ja, når man sætter det mindre ud, så fanger man det store jo. Ja, man begynder lidt i... Så kommer den begynder at komme lidt størrelse. Det er godt. Vi skal ikke miste tid, ikke? Vi har stadig lang tid. Ja. Vi har ikke så meget lang tid her. Vi skal give gas. Ja. Vi skal have det fat i de 70-80. Kom så. Plads nummer 2 for i dag, det er Sosseåret. Og der er lidt sådan stejl nedad til stranden. Der skal afprøves. Det ser også godt ud jo. Med vind og vand. Gang i vandet. Så håber jeg fanger også fisk her. Tænkte på, vi kan gå ned i vandet herfra, eller hvad? Hvordan går det? Så vandet. Hvad siger du, Joy? Ja, Hvor kan vi stå henne der? må vi læse det ud. Det er nogle af de steder, man kan stå til. Sikkert. Pas ud. Ouch. Man skal passe på med det her. Østbornholm. Det er ikke bare, at man finder et sted, man kan kaste. Man skal faktisk også tænke over, hvor man kan få fisk op. Ja. Ja. Prøv at lige gå her. Au. Ja, nu står jeg lige her. Ja. Tror jeg kaster den lige herudefra. Ja, prøv det. Så går jeg og... Prøv lige på den her vej. Ja. Denne gang vil jeg komme lige hurtigt. Jeg skal lade være med at kalde på dig, så. Okay. Er der bedre derovre, tror du? Ved du hvad, jeg prøver lige her et par kast, så kommer jeg lige over til dig. Ja. Jeg skal bare være forsigtig her. Sådan. Ja. Goodie. Tak, let. Ja, det skal. Nå, prøver lige her. Nå, det er meget vanskeligt at stå på klipperne og kaste ud. Jeg har dårlig ryg i forvejen, så skifter bare plads. Kører lidt nemmere sted i stedet for. Man kan ikke bare stå her og kaste ud. Nu er jeg har så meget rundt i ryggen. Hvad så, Billund? Så først tænker jeg, det har nok ikke noget betydning. Det var selvfølgelig ikke her, vi stod. Hvad? Det var jo der, hvor vi stod. Det var jo over i ovenover i Nexø. Ja. Dengang, da du kom, eller? Ja. Men det er jo ikke betydning, det er godt her. Men nu fik vi da prøve. Men Ja. jeg synes, det er også farligt at stå her, ikke? Det er farligt. Ja. Man skal virkelig tænke på, hvor man træder. Det kan vi godt blive enige om. Lad os bare køre til et andet sted. Ja. Så gør vi det. Я бы начал пикник брали, bana doğru gidiyor. Jo, fint. Ja, heldigvis. Kan du nette den? Jeg smider mod dig jo.
så. Aynen ben kendim alacağım herhalde. Hadi. Vay çılgına bak. Bülent alamadın ya. Kaçıracağız balığı. Mars'ta Ja, det er godt, mand. Så, vores størrelse alligevel, hva'? Der er sølvbombe her. Nej! You are back, man. Yes, I am back. Grandmaster is back. Så er vi hellere det her. Ja, tak. Jeg nakker den ikke. Ah, det er meget godt. Den yndlingswobler. Sådan. Hadi. Hadi yakala. Ördekler de bize bakmaya geldiler ha. Bu iki deli ne yapıyor burada diye. Oh be. Det var lige der passet. Så kunne jeg ikke faktisk i dag. Men burada taş yok şimdi. Neyse şunu bir kapatalım. Oraları alalım şöyle. Godt nok. Den skal genudsættes igen. Kom så, ja. Kom så. Yes. Jeg kommer ud der til roligt. Hej. Ja. Godmorgen. Godmorgen. Det er dag 4, den sidste dag på øen i dag, så vi er lige kommet til Sosseåret igen. Vi har tid til klokken 3, indtil vi skal tage færgen til Ystad, Sverige. Vi prøver lige Sosseåret til at starte med. Hvordan går det, Bülent? Det er lidt stille, ikke? Dejligt. Men ja, der kunne være en lille smule spil på måske. Og så har vi ikke mærket noget endnu. Nej, men det skal nok komme. Vi skal lige have chancen. Ja. Og så skifter vi jo selvfølgelig over til nogle af de... Den anden side. Ja. Vi afprøver lige her et par timer, ikke? Ja. Var det hug? Ja, men der er så er det lige her jo. Så er der nogle ting. Yes. Det kan være, det lige kommer. Jeg tager lige ud. Ja. Eller igen. Nu er vi kommet til Smaragda Sø. Vi skal afprøve. Der var ikke noget på kysterne i dag. Der var lidt stille. Så skal vi lige, inden vi tager afsted. Søen skal affiskes. Det er så også et dejligt skovområde her. Hvad så? Kan vi finde et plads til at kaste? Nå, ja. På deres YouTube. Ja. Går vi lige rundt om søen. Shit. Ouch. Stange. Øj, nej. Så gør jeg sådan her, for at beskytte min stang. Så det er nemmere at gå igennem det her.
Er det dig, der har kastet, eller hvad? Nå. Ja. Hvad? Bülent, nerelere getirdin Bülent? Bunun gitmesi var ha. Yeah. Şimdi bak o tarafta sanki açık şey ama ters yaptı gitti. Bilmiyorum ki. Biraz daha döndür mü? Ha? Onlar şimdi Biraz git bakalım ya. ben senin gibi Sen de böyle yap. Oh. Neyse biraz sonra çekerim tekrar. Hadi bay bay. Er det farvel? Så er det farvel Bornholm. Det var en fantastisk tur. I alle forventningerne var store, men vi har opfyldt Ja, det hele. Ikke? det er gået Det går rigtig over al godt. forventning faktisk, så vi har kun noget at glæde os til, at vi forhåbentlig gør det bedre til foråret. Til forhåbentlig forår igen. Ja. Det bliver nok ikke sidste gang. Nej, det er gået godt. Vi har haft nogle fantastiske dage, fantastisk fiskevejr. Masser af fisk. Der var en enkelt dag, hvor vi måtte finde nogle pladser på nordsiden. Det var lidt besværligt, men ellers så... Ja. Men vi fanger fisk alligevel i syd og vest. Der fanger vi masser af fisk, så det blev til mange. Ja. Det var dejligt. Nu kører vi bare hjemme. Så er det bye bye til Bornholm. Ja. Tak for denne gang. Farvel.